Proteinsyntesen er dannelsen af proteiner i cellekernen. DNA indeholder opskrifterne på de proteiner, der er nødvendige for en velfungerende organisme. Her bliver der tegnet en DNA-streng, der består af en dobbelt helix. DNA indeholder gener, der skal kopieres, når der skal dannes nye proteiner. Denne første fase kaldes transkription. Her bliver DNA-strengen splittet af enzymet helikase på det stykke af DNA-strengen, hvor genet, der skal kopieres, sidder. Stop- og startkoder indkredser stedet på DNA-strengen, hvor transkriptionen sker. Ved transkriptionen bliver messenger-RNA, også kaldet mRNA-kæden, dannet. Det er altså kopieringen af genet. Nukleotiderne binder DNA-strengen sammen. Adenin binder sig til thymin, og guanin binder sig til cytosin. Uracil er basen, der erstatter thymin på den dannede mRNA-kæde. Den kan ligesom thymin binde sig til adenin. Her vises transkription inde i cellekernen. Enzymet helikase splitter de to DNA-strenge, og kopieringen af mRNA bliver dannet. Læg mærke til, at på mRNA-streng er thymin udskiftet med uracil. Når mRNA'et bliver dannet, føres den ud af kernen ud på ribosomerne. Efter kopieringen samles DNA-strengen igen, og en ny transkription kan begynde. Her vises translationen, som er sidste fase i proteinsyntesen. Som sagt ender mRNA'et på ribosomerne, efter de er blevet dannet i cellekernen. På ribosomerne skal mRNA'et bruges som kode for sammenkoblingen af aminosyrene, altså for at danne protein. tRNA's funktion er at transportere aminosyrene fra cellemembranen til mRNA på ribosomerne. De 3 nukleotider på tRNA kaldes antikodon, og de 3 nukleotider på mRNA kaldes kodon. Når kodon og antikodon har fundet hinanden, danner de et polypeptid, vist ved den lyserøde og den blå markat, som kommer på der. De mange dannede polypeptider sætter sig sammen og finder til Golgi-apparatet, hvor de bliver bearbejdet og færdigdannet til proteiner. Her vises en polypeptidkæde, der bliver færdigdannet til et protein. Hermed er protein dannet ved hjælp af proteinsyntesen.